Så vi ved, at op mod 95% af dine potentielle kunder, de starter på digitale medier, når de på en eller anden måde er blevet stimuleret til at købe dit produkt eller din ydelse. Og det er lige meget, om de ender med at købe det i en butik, om de køber det online eller ringer efter en sælger. Så når vi snakker omkring det her med content marketing, så mener jeg, at man egentlig bare skal tænke i at gøre det, som man altid har gjort. Altså, når der kom folk ned i en butik, eller man var på et møde, jamen så hjalp man dem jo til at finde den rigtige løsning. Og det viste noget faglighed, og det skabte noget tillid, som jo også er de ting, vi køber ind på. Så det har altid været fundamentet for at drive en virksomhed, også før der var noget, der hed Google og YouTube og digitale medier generelt. Så hvis jeg skulle ud og købe en cykel, eller min cykel er flad, eller der er nogle andre problemer, jamen så starter jeg i det, jeg kalder det digitale callcenter. Og langt de fleste vil starte på Google, eller de vil starte på YouTube. Og selvom vi starter her, jamen så har vi brug for nøjagtigt den samme hjælp, som hvis vi stod nede i en butik. Så lad os nu sige, at jeg skal købe en cykel. Jeg er i tvivl omkring, hvilken størrelse cykel skal jeg vælge. Og der dukker nogle forskellige op her, blandt andet cykeleksperten, som dukker op som nummer et. Og det gør de jo fordi, at de har noget indhold, hvor de svarer på mit spørgsmål. Så hvis de ikke svarer på mit spørgsmål, jamen så er det klart, så kan Google ikke finde dem, så dukker de ikke op. Så det her med at vise faglighed og hjælpe brugerne på nøjagtigt samme måde som i butikken, at man gør det på sit website, jamen det er afgørende selvfølgelig for at konvertere bedre, men også for at dukke op på Google. Og det samme også, hvis jeg går tilbage igen her og klikker på video, fordi jeg hellere vil se det, jamen så er det jo selvfølgelig også kun dem, der har en video, der dukker op. Og det samme er også gældende på YouTube, som er verdens anden største søgemedie. Så laver du ikke videoer, laver du ikke tekster, der svarer på de spørgsmål, jamen så dukker du ikke op nogen steder. Et andet eksempel, hvordan maler man fodpaneler? Nogle gange så vil der også dukke videoer op i de almindelige søgeresultater. Her der dukker mal godt op, de dukker også op som det første organiske søgeresultat. Hvis jeg går på YouTube og søger på det samme, så dukker de op som nummer et, fordi de har en artikel, hvor de svarer på mit spørgsmål, de har en video, og selvfølgelig hele den her tekst. Og når så rejsen er jo, jeg søger på, hvordan maler man fodpaneler, de hjælper mig. Det kan godt være, at jeg ender med at sige, om det gider jeg ikke gøre selv, så jeg kontakter egentlig dem. Eller så viser de noget af det maling, de har brugt, og på den måde, jamen så kan de jo lave en forretning på at sælge malingen på de kunder, som der alligevel bare vil gøre det selv, og de er ligesom blevet en del af kundens univers nu. Og de har lavet mange af de her videoguides. Og det, der selvfølgelig er vigtigt, når man lægger videoer på YouTube, jamen, det er, at man sørger for at få noget tekst ind i forhold til, hvad det er, brugerne de søger på, og nogle links ind, fordi ellers så dukker man selvfølgelig heller ikke op her. Men det kommer jeg lige tilbage til. Og så det er jo ikke dem, der bare viser, som de fleste gør, produkter, priser, specifikationer, og så man egentlig bare kan klare sig selv, jamen det er jo ikke dem, der dukker op, fordi at de er ikke digitaliseret deres salg, de hjælper mig ikke, og dermed kan Google og YouTube selvfølgelig ikke finde mig. Og det her, det vil jo svare lidt til, at jeg kommer ind i en malerbutik, og så siger, og så der i vinduet står den her, vi har desværre ikke nogen sælgere, men du er velkommen til at klare dig selv. Og det vil man jo aldrig gøre, men det er det langt de fleste, de gør, der hvor brugerne de starter, altså på digitale medier. Og det gælder også på B2B. Her er der en analyse for DI Handel, som viser, at 69% af de virksomheder, som ikke køber ind digitalt, jamen de researcher online. Og det er helt på samme måde som BTC-brugerne. Så hvis jeg for eksempel er en virksomhed, der godt vil have styr på GDPR, jamen hvad betyder GDPR? Der dukker gdpr.dk op her. Hvis jeg går på YouTube, hvad betyder GDPR? Så dukker gdpr.dk op her, fordi de har en artikel, hvor de svarer på spørgsmålene, både med tekst og video, så de hjælper altså mig som bruger. Og jeg vil også godt prøve at vise Dineo, som jeg synes gør det rigtig godt. Hvis jeg går ind og googler, hvad betyder debit, jamen så dukker Dineo op her. Kom ind, så dukker de op, fordi de har noget tekst at svare på mine spørgsmål. Og de har faktisk lavet en regnskabsordbog, så næsten lige meget hvilke spørgsmål du stiller omkring regnskab, jamen så dukker Dineo op. Og jeg ved godt, det er svært at se, men det her det er udvikling i, hvor meget trafik de får organisk fra Google, altså de resultater, man ikke betaler for, og de får 75.000 kliks hver måned organisk fra Google. Så det er altså ret stærkt, og jeg tror, at den her regnskabsordbog, det koster dem 200.000 kroner at lave. Så det er afgørende at lave det her indhold og i form af tekst og video. Men
hvordan finder du så ud af, jamen, hvad er det egentlig, de søger på? Og det, man jo kan starte med at gøre, det er at sige, tag alle ind, som der arbejder med salg, og sige, godt, hvad er det for nogle spørgsmål, kunderne de stiller, når de kommer ind i butikken, på telefonen, i mail, når vi holder møder, og så skriver I de spørgsmål op, og så svarer I på de her spørgsmål. Så allerede her, så er I kommet godt i gang. Derudover, så kan man lave det, der hedder en søgeårsanalyse. Jeg bruger noget, der hedder Storybase, og der kan man gå ind her og finde ud af, jamen, hvad er det, brugerne de søger på? Så hvis jeg for eksempel godt vil vide, hvad de søger på omkring cykel, så skriver jeg cykel, så kan jeg se, hvem der er, der søger, mænd og kvinder, hvilke aldersgrupper. Og hernede kan jeg se, at der er 27.100, der hver måned søger på cykel. Der er cykelgear, er der 22.000, som der søger på. Jeg kan også finde ud af, hvilke spørgsmål de stiller, og det er jo typisk dem, som der er meget sådan konkret søgende. Hvilken størrelse cykel skal jeg vælge? Det er der 250, der søger på hver måned. Hvordan lapper man en cykel? Hvad vejer en cykel? Hvad er en hybridcykel? Hvordan måler man en cykel? Så her der får man jo at vide, hvad er det brugerne de stiller af spørgsmål, og dermed også, hvad er det så for nogle artikler, du skal gå ind og svare på, både med video og med tekst. Her GDPR, det er der 22.000, der søger på. Hvad er GDPR? Det er der 480, der søger på hver måned. Og selvom det her kan virke lavt, men hvis der er 20, der søger på, jamen, hvilket sted skal jeg holde min konference, eller hvor er det bedst at holde min konference, eller et eller andet, jamen alle dem, der søger på det, er jo konkret søgende, så det er jo 20 potentielle kunder. Så derfor i nogle brancher, der kan det være fint, det er bare 15, der søger på det, og i det her tilfælde med 480, jamen så er det klart, så er der nogle potentielle kunder i det. Debit, som vi så på før, jamen der er 505, der søger på debit, og hvad betyder debit? Jamen det er der 140, der søger på, men de 140, de er altså konkret søgende på noget. Så når man har lavet en søgeårsanalyse, og når man har lavet den øvelse hjemme i virksomheden, hvor man selv finder ud af, hvilke spørgsmål kunderne stiller, jamen så har man egentlig udgangspunktet for at lave noget fedt indhold. Så det er klart, hvis der er brugere, der er stimuleret til at købe dit produkt, og de starter på Google eller på YouTube og stiller nogle spørgsmål, og du ikke svarer på det, så dukker du ikke op, og dermed så bliver du ikke en del af den her rejse. Så det er vigtigt at lave det her indhold, og det gode er, at når du først har lavet det her indhold, jamen så vil det bare stå og arbejde for jer hele tiden. Og når du laver det her indhold, jamen så har det faktisk rigtig mange fordele. Jamen det giver jer de bedste forudsætninger for at dukke op på Google og YouTube. Det viser faglighed. Det giver de bedste muligheder for at konvertere, fordi du hjælper brugerne. Det gør, at du kan sætte den digitale krog. Det kommer jeg tilbage til i en video lidt længere nede. Man kan få folk til at tilmelde sig dit nyhedsbrev eller følge dig på sociale medier. Og det er selvfølgelig også noget indhold, som du også kan bruge på sociale medier. Så alle de her ting kan du få ud af at lave 10, 15, 20 artikler, der hjælper brugerne på samme måde, som du altid har gjort i butikken eller på et kundemøde.